Mine damer og herrer, hele Danmarks håndboldpiger. Nu skal vi til et lokalt fynsk indslag fra Brasilien. I samarbejde med Morgenposten Fyns Stiftstidende har vi fundet frem til en gruppe, der mestrer den brasilianske kampkunst capoeira. Alt, hvad de nu skal se, er improviseret. Gruppen hedder Sereia do Mar. Meget passende her i H.C. Andersens fødeby betyder det den lille havfrue. Så vidt kampkunst, men hvordan må kampen for at nå frem til Odense går for vores fire med midlertidig styrmand? De må trods alt snart være tæt på.